Ja. Jeg skal mærke en sur gældbade. Den tager bare ikke meget skade. Jeg slår for 28 på den. Den skal 34, mand. 12. Den skal bløde, dreng. Bleed. Bleed, motherfucker. For 8 damage. 23. Det er også det, jeg hugger ham på. Bare en sinister. Solid. Ad. Meget. Rigtig ad. Jeg vil helst ikke have et brugner, bro. Jeg drukner. Det var den anden, bro, jeg talte for. I'm not broken. Jeg tager det frost nu, hvad er bare dø af breath. Yikes. Yikes. Bliver den for meget, den der? Reef with me. Den dukkede mine 3 combo points, man. Tavle. Giv mig en runde tid, drenge. Nej. Slæg! Slæg! Det har slået mig da i mindste hårdt på. Yes! Det var... Åh, de var sgu gode. Giv mig dem, giv mig dem. Og du nider? Ja, jeg skal bruge dem der, man. De skal da mega gode til mig. Ja, det er de faktisk. Yes! John, I får noget, mand! Er det første item, du har fået en dungeon, eller hvad? Efter 24 dungeons, så sker det. Nej, han lyder jo. Oh,